Må ikke syge mig sådan. Satan. Kom nu! Baby, can you light my taxa? Jamen altså, baby, så lige om lidt så... Hvor skal vi hen? Hvor mange vogne skal vi Den have? sætter godt nok fast, den her. Hørte du, hvad der skete? Come on, baby, lad mig fly. Hørte du, hvad der skete? Der var ikke nogen, der kørte ind i den. Han bliver der jul, for den rigtig spiller smart på. Og var det ikke sådan, så banker lige midt. Og banker altså tilbage og kører videre. Prøv at ringe til den faktisk. Come on, baby, lad mig fly. Det er nu, vi har fået fat i cola. God søn. Jamen, jeg skal lige prøve sådan lidt på... Skal vi køre med ham i rullestol? Han sagde, at vi skulle blive hjem. Jeg listede tilbage. Nå da. Jeg er lige blevet smidt ud af en Med rygmærk. Først ståle. Hvad så? Skal jeg lige gå over blandt mig? What's up? Where is he? Where is he? Nå, er det dig, siger du?